Hej alle sammen, og velkommen til Hyggehjørnet. I dag er det søndag, en ny dag, hvor solen skinner. Jeg har lige taget lidt solcreme i ansigtet. Jeg skal bare lige have smurt resten af kroppen ind, og så tror jeg, jeg skal hoppe i en bikini og bare ligge og nyde dagen og vores spa. Vi har heldigvis et spa, vi har opvarmet. Så det bliver bare en rigtig slap og hygge dag i haven med børnene. Så tag med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Håber også, I har nydt de her flotte dage. Det har vi i fulde drag. Der har jo været så meget efter alt det med Nadja, og ja, og noget sygdom i familien. Har vi ikke haft det samme overskud egentlig, som vi plejer at have? Jeg nyder rigtig meget at dele mine tanker med jer søde følger derude. Jeg nyder rigtig meget at lave videoer til jer. Jeg har ikke så mange veninder, så jeg har faktisk kun jer søde fans. Og så har jeg til gengæld også en rigtig stor familie, så det er også dejligt. Men nogle gange kunne jeg da godt savne at have nogle flere veninder. Det må jeg da indrømme. Også nogle, man engang med lige kunne tage på café med og få en kaffe latte og betro sig til, og jeg synes ikke, det er så nemt nogle gange, når man er oppe i årene, lige sådan at få en ny veninde eller et vennepar. Så også godt meget, Thomas kunne trænge til at få et vennepar. Altså, også på længere sigt, man kunne rejse, man har børn og flytter hjemmefra, og ja, og det er bare meget Thomas på et tidspunkt, der var ude at se verden, så kunne det være rart. Hvis man ligesom havde nogle venner, der havde det lige sådan med at være eventyrlysten og ligesom mine svigerforældre, de rejser jo rigtig meget med deres venner til Afrika og sådan noget. Og jeg synes bare, det må være så hyggeligt at rejse med et vennepar. Så det håber jeg, vi får på et tidspunkt nogen, der har lyst til også at rejse rundt med os og opleve verden. Det vil vi i hvert fald rigtig gerne, når pigerne bliver større. Lige nu fokuserer vi jo kun på rejser med børn, men det er jo teenager, som ikke så mange år, så er det jo meget Thomas, der kan rejse rundt alene og det bliver jo også fedt, og samtidig bliver det da også anderledes, men ja, hver sin tid har jo sin charme, og jeg glæder mig i hvert fald til på et tidspunkt, vi rigtig kan komme ud og udforske verden. Fordi jeg er meget eventyrlysten, og jeg elsker at opleve og se forskellige kultur og smage nyt mad, og ja. Og som sagt er det bare helt ny dag, og det er simpelthen som at være sydpå. Det er lidt som om, at det er sommer, selvom vi ikke er rundet sommermåneden endnu. Ikke, Milla? Ja, det er lidt som om, det er sommer. Ja, det er lidt som om, at det er bladvejr der. Ja, åh, du er så varm, fordi du er en sort hund. Du er så varm, skat. Er det ikke varmt for dig? Det er ikke sådan, når Milla er helt sort. Hun virker helt varm. Nogle gange ligger hun bare i solen. Jeg tror godt, hun kan lide at blive gennembagt. Kan du godt lide solen? Og Fluffy, som er helt hvid, hun ligger altid i skyggen. Ja, ja, så meget forskelligt på det punkt. Prøv at se det. Og i går var vi jo i Mosehuset i Borup, hvor man kan shoppe alt muligt nipsting og gaveting og kaffe, og som jeg har fortalt om før. Men så der om aftenen fik vi alligevel lyst til, at der skulle ske lidt, fordi Malle skulle ud og sove som veninden, og Sofia var jo sådan lidt ene barn. Så vi sagde til Sofia, når vi har spist, så kan vi gå ned på havnen. Vi bor lige ved sådan en Jylling i Lystbådehavn, og så kan Sofia få en is. Og det var bare det lækreste vejr. Altså fuldstændig vindstille. Det er sjældent, jeg har mærket så lun en aften, fordi der var ingen vind, der rørte sig. Så det var super hyggeligt. Thomas har taget en øl med til os hver, og så sad vi nede på bænken og fik en øl, og Sofia fik lige en is over for isbåden. Og så sad vi egentlig bare der og så på skibene, der sejlede ind og ud. Store lystbåde, jagt og sådan noget. Det synes jeg er virkelig fascinerende, bare at sidde og jagtage. Så, og lige nu sidder jeg som sagt herude ned af min kaffe. Malle er lige kommet hjem fra sin veninde, og Sofia er lige ved at give sin fugle mad. Jeg prøver sådan at lære dem, at det er deres fugle, og de skal altså være med til at give dem mad og vand. Jeg synes tit ender det med, det mig, som står med alle pligterne med dyrene, og prøver også at lære dem, når de har siddet og spist inde i stuen. Vi har ingen stuepige, så skal man altså lige rydde op efter sig. Så, ja. Sådan er det nok generelt med børn. De skal lige have det at vide nogle gange, før de husker det. Og der er rigtig mange, der har spurgt mig, hvorfor jeg ikke vil fortælle om det med Nadja.
Og jeg vil ikke fortælle noget om Nadia, fordi jeg vil ikke skræmme nogen her. Vi har rigtig mange børn, der ser med på vores YouTube-kanal. Ellers så deler jeg stort set det meste, hvad der sker i vores liv, både godt og ondt med jer. Sofia, ja, hvis du lige går ned, den anden smatter en solcreme på, skal jeg. Ja, ikke? Fordi jeg optager lige herhen. Så det er egentlig derfor, for jeg helst ikke vil skræmme nogen. Vi har rigtig mange børn, der følger med på vores YouTube-kanaler. Og så synes jeg måske også, at jeg selv skal, når hun engang om lang tid er klar til at snakke om det. Hvis det hele taget er noget, hun har lyst til at snakke om, det ved jeg ikke. Vi prøver at få det lidt på afstand nu og fokusere på noget positivt, som sagt. Men jeg er da meget ops på Nadia, hvordan hun har det. Og jeg kan ikke lade være at kramme hende hele tiden. Hun er jo mit barn, og man er jo altid meget med sine børn. Man vil ikke have, at der skal ske noget, og man, når noget går ondt på ens børn, så går det ondt på ens selv. Så jo, det har da også været en rigtig hård tid for os. Men som sagt, så prøver vi at komme videre nu og tænke gode tanker. Men ja, ja. Snakker der med Nadia dagligt, og ja, og det går også langsomt fremad med Nadia, men det er noget, der tager tid sådan noget. Det er jo ikke noget, man bare lige kommer over fra den ene dag til den anden. Så, men man elsker jo alle sine børn, og vil dem bare det bedste, og ja, håber, at de ikke oplever noget grimt i livet. Sådan har vi det alle sammen, der er forældre, ikke? Så tror jeg lige, Thomas, han skulle hallo dag til spagen, hva' skat? Jeg synes, det er vildt, du kan holde vandet så klart. Jeg er bare klog af. Det er så dejligt, når der er låg på. Ja, men det vil bare aldrig kunne før, men det er nok, fordi vi har haft et badebassin uden låg, måske. Ja, så har der været insekter og blade og sådan noget. Ja, for det er helt vildt så klart, det er. Ja. Ej, jeg glæder mig til at bade i det. Det er simpelthen genialt med sådan en spag. Og vi havde opvarmet vores lidt, selvom det tror jeg næsten ikke, man behøver mere. Hvordan går det, skal? Jamen, det her to virker ikke. Tag der noget i den her, men den gider ikke. Så nu tager jeg altså den her. Ej, vi må altså have købt noget mere solcreme og meget. Husk ansigtet, det er rigtig vigtigt at halsen skal. Jeg tror altså, vi er nødt til at få købt noget mere solcreme. Ja. Vi har simpelthen fået tømt snart hver en ting. Ja. Hvad siger du, skal med spadet? Jeg siger, at vandet er 31 grader i spaden. Ej, det er så dejligt. Det burde ikke være koldt. Det er som om, vi kan jo bare lege, vi på et eller andet hotel. Jamen, det gør nede sydpå. Ja, jeg leger også det hotel Perlen. Ja. Jeg fortalte om det før, men da jeg var enig mor til mine fire ældste børn, havde vi jo ikke så mange penge, så vi var aldrig sådan ude at rejse. Men til gengæld købte jeg et badebassin hvert år, og så leger vi hotel Perlen. Det var bare noget, vi fandt på, hvor jeg lavede lækre tomatmad, og så sad vi ude i solen, og så sagde jeg, hvad vil du have her på restaurant Perlen? Og jeg skal lige i poolen, og så hoppede vi i badebassin, og vi leger simpelthen bare, vi var på hotel nede på en græskø eller et eller andet sydpå. Bare for sådan at bruge vores fantasi, og ja, så det er også dejligt, når man kan det. Så ja, der havde vi ikke så mange penge dengang, jeg var alene med mine fire ældste børn, da de var små, det er klart. Jeg var egentlig mor til dem i 8 år, selvom jeg havde taget 2 gode uddannelser som klinikassistent og tandplejer. Så var det bare svært at få pengene til at løbe rundt, og hårdt at stå med alting alene. Så da Thomas kom ind i mit liv, så var det bare, ej, det var fantastisk, altså. Og blev så forelsket også. Det var bare, ja, nu har vi været sammen snart 15 år. Så ja, det er nok, jo, det er vildt. Men altså, det vil jeg sige, det er noget af det bedste, der er sket mig i mit liv. Det var, da jeg mødte dig, Thomas. Tak. Jeg synes, mit liv var meget hårdt, inden jeg mødte dig. Hej, skat. Nu zoomer jeg ind på din næsebor. Nej, det må du ikke. Nej, det er vildt, som tiden er gået, ikke? Jo, år, der bare, ja, det snakker vi også om her forleden, ikke? Jo. Nu kan man jo godt forstå, at nogen lige præsterer sølvbryllupper og guldbryllupper, fordi tiden flyver bare. Ja, man skal huske at nyde tiden, ikke? Jo, altså da jeg var ung og var i hjemmeplejen, så kunne jeg ikke forstå, at den ældre dame var den smukke på hendes bryllupsbillede. Ej. Men nu kan jeg jo godt se, at vi forandres jo alle sammen årene, ikke? Jo, det gør man. Ja. Så men så længe jeg ældes med dig, så skal det hele nok gå. Så bliver vi jo gamle sammen, ikke? Jo, det. Tak fordi I er med her på det her hyggehjørne, og det kan være, at jeg laver flere videoer i løbet af dagen, hvem ved. Husk at abonnere, så ses vi snart igen. Hej hej. Hej hej.